Iceland was hit by an earthquake. The fracture on the bottom of the ocean has grown. Now scientists from all parts of the world will start a joint mission to seal the fracture. We are approaching the fracture. 3, 2, 1. Det er bare gæt. Hvad hedder du? Elias. Anita. Lige meget. Jeg har også fulgt lidt med i jeres ekspedition. Jeg har været stolt af dig. Hvordan tror du, det var blevet, hvis vi var blevet sammen? Jeg har et liv, Elias.